5 videnskabeligt beviste grunde til at købe matchapulver for at gå ned i vægt i 2025 årsager inden. Øger fedtforbrændingen gennem termogenese. Matchapulver indeholder ekstrakt af grøn te, som er klinisk bevist at forbedre termogenese. Kroppens naturlige evne til at forbrænde kalorier. Studier viser, at grøn te kan øge kalorieforbrændingen med op til 40% af det daglige energiforbruget. Hvis du ønsker at øge forbrændingen, mens du nyder en dejlig drink, er matcha det perfekte valget. Jeg anbefaler matchapulveret, som er linket til i beskrivelsen. Årsag 2. Reducerer vandretention for et slankere udseende. Matcha indeholder ofte ingredienser som kaktinea, et stikkende pæreekstrakt, som hjælper til med at fjerne overflødig vand fra kroppen. En klinisk studie viste, at kvinder, som spiste kaktinea, oplevede en betydelig reduktion i vandretention og en slankere midje. Hvis opblåsthed er et problem for dig, kan matcha hjælpe dig med at opnå en mere tonet figur. Årsag 3. Hjælper med at kontrollere appetitten og stabilisere blodsukkeret. Slider du med cravings eller energikrasjøv? Matcha indeholder katekiner og L-theanin, som jobber sammen for at stabilisere blodsukkerniveauet og dæmpe sult. Med matcha vil du føle dig mæt længere og blive mindre fristet af usunde snacks. Årsag 4. Rig på antioxidanter, som støtter vægttab. Matcha er en af de rigeste kilderne til antioxidanter, specielt EGCG, epigallocatechin galater, som er knyttet til øget fedtoxidation. Disse antioxidanterne fremmer ikke bare vægttab, men afgifter også kroppen din, forbedrer lipidprofiler og forbedrer den generelle helsen. Årsag 5. Giver langvarig energi uden at crashe. I modsætning til vanlig te eller kaffe, indeholder matcha L-theanin, en aminosyre, som fremmer rolig fokus. Kombineret med koffein, giver det vedvarende energi hele dagen uden jitter eller energicrash. Dette betyder mere motivation til at holde sig aktiv og forbrænde kalorier. Vi har inkluderet et matchapulver, som fungerer i kommentarfeltet.